Halløj, og velkommen til Stenhøjgård. Ja, jeg har været inde og få mig noget middagsmad og noget at spise. Så det, ja, det gjorde godt at få en kop kaffe. Så. Og så sad jeg og tænkte og kigge lidt på vejrudsigten, og den var jo regn, men det er først hen af klokken 6-7 stykker i aften, så jeg tænkte, skulle jeg ikke tage og se og komme i gang med mine solsikker, for de er nemlig, de er modne til at kan blive høstet, så må jeg ikke bare skal se at komme i gang med det. Så vi skal have fundet en vogn, og vi skal have fundet en traktor, og vi skal først og fremmest have vasket vores såmaskine. Så den der, så vi lige kan få skyllet den en gang, så den er fin og klar, og ikke er fuld med jord over det hele. Så den skal vi have sat den på plads med vinteropbevaring. Sådan der. Så vi skal have lidt herovre også. Sådan der. Så er den fin. Og med traktoren skal den også lige have en lille skyld. Sådan der. Så er det ganske fint. Så lægger vi den på plads igen. Så kan vi køre den over på plads. Sådan er egentlig den, og få startet den op. Nu må vi se, om vi kan få bakket den ind over på den anden side. Åh, nej, vi kan det. Vi har da gjort det før, så må ikke, vi kan gøre det igen. Det tror jeg da. Det tror jeg da, vi kan. Sådan der, der kommer ikke nogen derfra. Så er det bare afsted. Stå ved siden af riven. Øj, kære. Ramte den port der, mon. Uden at blive hele i stykker. Er lidt livlig. Det ser jo til det. Det ser jo til, det går meget godt. Sådan der, så kom den ind på plads, hvor den skal være, og så ud af traktoren. Man kan komme længere tilbage. Ah, den kunne godt komme lidt længere tilbage. Skal jeg bruge riven? Det kan godt være, at jeg skal bruge riven, så vi tager lige, og så bakker vi lige lidt længere tilbage. Sådan der. Så må det være fint. med nogle slanger, og sådan der med trækket. Det var det. Så, nu må vi se, om vi kan finde vores vogn. Det står det om. Så er spørgsmålet, om der er noget i den. Det kan jeg ikke huske. Det skulle ikke undre mig en dyt, at der er et eller andet i den. Nej, det skal jeg ikke. Med den og på med nogle slanger. Der er ikke noget i. Fint. Super godt. Så kan vi nemlig køre den op til solsikkemarken, så vi kan få høstet vores solsikker. Få kørt dem hjem på lager. Så er vi simpelthen dem, der er kørt.
Asti afsted. Og vores sojabønner, de er også klar til at blive høstet. De kan godt vente lidt endnu. De kan godt vente en lille smule. Ja, de kan. Og vi har jo også vores majs. De er ikke rigtig, de er helt klar endnu. De er ikke helt klar endnu. Så hvis vi kører den her herned og stiller, så er vi i hvert fald kommet. Så er den der kommet herned. Så er der der. Sluk den, og så ud af den. Og så tager jeg mig simpelthen lige en lille spadsur til jer. Der er vi herovre. Det er ikke noget. Det er ikke en ubrud. Ej, den passer ikke ret godt. Det herovre, det ser godt ud. Ej, det ser godt ud. Nå, jeg går hjem, og så henter jeg simpelthen majtasken. Og så er jeg tilbage, når jeg kommer her i marken igen. Hej så længe. Så er vi nede på marken. Så skal vi lige have foldet kalorius herud. Sådan der. Vi også lige have foldet majtaskeren ud. Så vi er klar. Sådan der. Nede med dem der. Så er PTO'en her på. Sådan der. Så er vi klar. Så er vi nemlig klar. Så er vi simpelthen i gang med at få taget vores vores dejlige solceller her. Vi ser, om vi kan komme ind og få fat i den der, det kunne vi sådan der. Så er vi ellers dem, der er kørt. Det ser ud til, at det giver rimeligt. Ja, det gør. Det ser ud til, at de går ganske uden mærke. Ja. Det er ikke med det. Kunne der have ved at være? Altså, det gode ved det være, at prisen på solsikkerheden er rigtig, rigtig, rigtig høj. Presser kernerne, som man laver dem til. Presser solcellerne ud af kernerne. Sådan der. Men nu hvis jeg skulle tage at sætte det på siden. Hvorfor skal du nu drille mig? Det kan jeg da ikke rigtig forstå. Nå, den vil flere ting på en gang åbenbart. Ikke at den har sat nogen streg endnu.
Det var dog godt nok utroligt, som den GPS den driller mod. Jeg har sgu brug for at kigge der. Nå. Sådan der. Sådan der. Kan du lige holde op med det? Det var dog godt nok helt utroligt, som den... Nå, jamen, så må vi jo se, om vi kan klare os uden det. Det ved den ikke. Den, der er åbenbart et eller andet... Nej, ved du hvad? Det her, det går ikke. Det er simpelthen, der er et eller andet teknisk ravrusen galt her. Det kan jeg ikke... Det her, det kan jeg simpelthen ikke... Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke leve med. Det kan ikke være... Den skal... GPS'en har åbenbart... Der må være et eller andet teknisk galt. Et eller andet kortslutning eller dårlig forbindelse eller et eller andet. Så den går simpelthen ind og ødelægger det hele. Helt meget tasken, den tager sig fuldstændig tosset og får lov skærebrud uden, når den ikke skal. Og starter og slukker og ting og sager. Så den... Den kører vi simpelthen herover, så må forhandleren have noget kig på den. Den stiller vi lige her. Sådan der. Stopper den, og så hopper vi lige ud, og så går jeg lige ind og snakker med forhandleren, for det skal han så få løst, og det skal han få løst i dag. Så er jeg sådan set næsten ligeglad med, om de skal arbejde over, eller hvad i alverden der skal ske, for det kan jeg ikke, det... De forstår ikke en dyt af det. Nå, jeg er tilbage lige om et øjeblik. Hej så længe. Ja, så er jeg tilbage igen. Nå. Jamen, det vil han tage sig af lige så hurtigt han kan. Hans mekaniker var sådan set godt nok ved at holde fri, men han måtte... jeg skal bruge mig til at skal bruge den nu. Det er lige nu. Altså... Det nytter ikke noget, at jeg har en majtasker, som ikke kan køre, når jeg skal bruge GPS'en, så slukker den og folder sammen og tænker sager, og det lyder det også med. Det skal den da ikke, og det må vi få kigget på, og det skal være nu. Så må vi skaffe mig en anden majtasker, ja, altså, sådan er det. Nå. Nu bliver jeg så nødt til at løbe over til traktoren, og så køre hjem i den igen. Sikke noget. Og nu er klokken 3:30, og jeg troede, jeg bare skulle op og høste noget dejligt solsikke. Men det skulle jeg så åbenbart ikke. Der kommer ikke nogen, så vi løber over her. Jeg vil løbe langs med marken. Oppe i stuttene. Jeg fik da høste lidt med... Der var lige en, nej, der var to, der blev stående. Ej, det bliver så galt over sådan noget, når det ikke virker. Så når det skal bare virke. Det skal bare køre. Når jeg siger til, at det skal køre, så skal det bare køre. Det... hvor det irriterer mig. Ja, det gør. Det var dog godt nok grænseløst. Sikkert er noget... møg. Nå. Nå. Ja, det er der jo ikke noget at gøre ved. Det er der ikke noget at gøre ved. Desværre. Nå, jamen, så må vi jo finde på noget andet at lave, når vi ikke kan høste.
så må vi køre hjem og sætte vognen igen, jo. Ja, vi må. Så må vi se, om vi kan finde på noget andet at lave. Ej, hvor det godt nok. Jeg vil ikke håbe, at det kommer til at tage alt for lang tid med den majtærsker. Hvis det nu er et alt for stort problem, så står jeg lige pludselig med håret rigtig, rigtig langt nede i postkassen. Må jeg sige. Fordi at, så kan jeg ikke få høstet min solsikker, jeg kan ikke få høstet mine sojabønner, og jeg kan heller ikke få høstet min majs. Jamen, for det endda. Det går jo ikke det her, for det går jo ikke for pokker. Ej. Hvad skal jeg gøre? Hvad pokker skal jeg gøre? Nå, vi må lige se, om han ikke ringer lidt senere. Det må koste det skal koste, for det skal bruge, når jeg skal, det skal bare virke. Og det skal virke nu. Så Nå, jeg har egentlig tænkt på, hvor meget ensilage har jeg egentlig herovre. Jeg må lige køre herned og kigge en gang. Fordi at nu er det snart november, og så er det december, og så skal jeg betale en masse penge, både til... Jeg har ikke en væske. Nå, så må jeg op med bilen og hente en dum væske. Han har da kun skrevet åbent nu. Så... Det er jo ligesom hele min planlægning, det der. Ja, det gjorde. Øv. Og er der øv. Og er der øv. Og er der øv. Og vi kører lige igennem her. Så vi kan få sat vognen her om igen. Det var dog godt nok irriterende. Ej, skal det virkelig ødelægge resten af min dag? Det håber jeg ikke, men det kunne godt lidt tyde på det, at den at det gør det. Det kan jeg. Det var da dejligt. Sådan der. Så. Ingen vej. Sådan der. Så står den fint herinde. Så. Af med den. Af med nogle slanger og af med trækket. Sådan der. Så. Er vi den, der er kørt igen. Køerne, de har det jo sådan set ganske udmærket. De skulle måske have lidt mere foder. Ja, det kunne være, at vi skulle tage og give dem et. Så tager vi den lille. Øj, ikke så tæt. Sådan der. Det er simpelthen, nu er jeg... Uha, det irriterer mig. Det irriterer mig simpelthen af pommelse. Så får vi lige lavet lidt mad til køerne. Sådan der.
Så er det ellers afsted her. Så. Skal vi over have noget dejlig ensilage her. Sådan der. Super. Den holder lige hvor den skal. Sådan. Jeg går lige over på tændt den, så vi kan få helt noget ensilage. Ej, så længe. Så er den her i gang. Der må vi sende med stopper, når vi når det der. 50%. Det gjorde den, Søren Dansmand. Det var dejligt. Så skal vi over have noget hø og noget halm i. Det bliver super godt. Så køerne kan få lidt dejlig mad. Sådan der. Ja. Får vi lige noget hø i her. Super. Så er det ved at være der. Sådan der. Og så skal vi bare fylde resten. Halm i for resten. Kom lidt tæt over på hegnekæmme her. Jeg ved lige, det går. Det gjorde det. Sådan der. Så. Kan den næste få lov til at rumstere rundt derom. Vi lige køre over til køerne, så vi kan få læset af. Så kan det blive mixet rigtig dejligt rundt. Sådan der. Det er sådan noget dejligt fod af til køerne her. Ja, vi gør. Og de bliver glade. De bliver bare så glade. Kan de have det hele? Kan de. Sådan der. Det var super. Så. Hov. Kan du lige lade være med det der? Og det er, vi skal tæt på, men vi skal ikke ramme. Og der kunne skulle kun lige med dækket. Husk lov kun lige med dækket. Så.
Så får vi lige bakket den på plads igen. Det går ikke ret godt. Det er meget længere ind i hjørnet. Der står også en mælketræler her. Sådan der. Jeg tror lige, det kan lade sig gøre der. Det står ganske fint der. Sådan der. Og af med den. Og vi skal også lige en pizza på. Sådan der. Så. De har 23 mm mælk. Det kunne være, fordi jeg mener, der er noget mælk over hos forerne. Det kunne være, at vi skulle tage at gå over og hente det, og så få købt det over til vores mejeri og osteri herovre. Vi kan få ud af en dejlig gedemælk. Nej, sludder og rød. Gedeost. Gedeost. Sådan der. Så. Vi kunne lige komme ud. Super. Sådan der. Så skal vi lige have åbnet lågen. Sådan der. Kan få bakke den her ind til tanken. Lidt livlig den her vogn her. Så tror jeg sådan, der det lykkes. Sådan der. Så skal du bare se her. Så. Så vi lige får sat nogle knapper på, så vi kan få kørt noget mælk over. Og hvad har de? Jamen de har der er lige 2.500 liter. Så jeg får lige sat nogle knapper på, og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Hej hej. Nå, det ser simpelthen ud til, at slangerne passer slet ikke til den her vogn. Så ja, det er da ikke noget at gøre. Vi bliver simpelthen nødt til at køre tilbage med. Det nødder ikke noget, når slangerne ikke passer. Det var da godt nok irriterende, det var jeg da stensikker på, det var samme tanksystem som Aarhus kørende, men det er det så ikke. Så der er så åbenbart ikke, jeg ved, at den lille, vores lille 500 liters tank, det kommer jo til at tage en krig, jeg skal køre. Jeg skal jo køre 5 gange, altså. Derfor det havde været nemmere, hvis at, den her virkede. Men det gjorde den ikke, så ærgerligt. Ingen arm, ingen smuk her. Desværre. Desværre. Så nu må vi se, om vi kan få bakset den her ind igen. Der er sgu godt nok i det lov der. Sådan der. Så kom den på plads igen.
så med P2 og klar og trække sådan der. Så får vi lige stoppet den. Fordi så bliver jeg nødt til at løbe over og hente den anden. Vi skal have gang i vores osteri igen her. Det skal vi altså. Så vi tager lige den her, og så lunder vi ellers over til fårene og så henter noget mælk. Så jeg vender tilbage, når jeg er over hos fårene. Nej, så længe. Ja, så er vi i gang med at få hældt noget dejlige gedemælk over i tanken her. Sådan der. Lukke. Så. Ej, de skal også snart have noget mad. Så får vi også lige vendt rundt her. Så er vi på vej. Over med det. Så ja, de har det jo ganske udmærket. De har stadigvæk noget mad og vand, så de kan sagtens klare sig. Nu får vi i hvert fald lige kørt de her 500 liter over i mejeriet. Det kunne være, at vi skulle tage og lukke lågen efter os. Sådan der. Så tager den fat i den der igen, og så får vi da skubbet den tilbage. Det er heldigt, at der er lidt motorkraft på den, så ellers så havde den været tunge skubbet. Fordi det giver jo noget mere, når vi får lavet ost ud af vores mælk, i stedet for bare at køre ned og aflevere vores mælk. Så det skal vi have gjort. Ja, vi skal. Og jeg tror også, vi skal en tur op og kigge til vores høns. Se, hvordan de har det. De har fået kyllinger. Nogle af dem. Det ville jo være rigtig dejligt. Og hvis de har fået kyllinger, så skal vi have flyttet kyllingerne over i den en af de andre stalle. Så kan de gå de over og hygge sig for sig selv. Ja, det er godt, at jeg har fået en masse. Gumle, næste. Så så skal vi flytte dem over i en anden stald, så de kan gå derover og vokse dejlige store. Og forhåbentlig også begynde at lægge nogle æg. Sådan der. Så. Af med det. Så vi kan få sådan der, og så lukker vi lige låget igen. Så kan vi lige stå og passe her, så er der kommet mælk ind, og det laver bare noget dejligt ost. Super. Så prøv lige, vi lukker døren her. Sådan der. Så løber vi ellers. Ja, det er jo også afsindigt med hvad det hedder, eller ikke afsindigt, men der er masser af hvad det hedder, uld over fårene. Nå, hvordan går det med vores ølproduktion? Den er gået fuldstændig i stå. Hvad står der her? Kan vi se det? 0 liter. Hvordan i verden kan det være? Nå, ja, nu ved jeg hvorfor. Det er så fordi, de har selv været at hente det. Den er simpelthen gået helt i stå. Nå! Jamen sikke noget. Alt er simpelthen stoppet, og alt er tomt. Nå! Sikke noget. Den er tom. Og den er tom.
Hold da op. Den er også tom. Nå, jamen det begynder vi altså ikke at starte op på nu. Så har de selv været hentet det. Det er simpelthen ved at stille 3 kasser øl. Nå, jamen super. Super, super, super. Nå, jamen ja. Nå, jamen jeg skulle lige tage min bil og køre op og kigge til hønsen en gang. Det tror jeg, vi gør. Det gør vi. Vi kører op og kigger til hønsen en gang. Så ind i den der, og så starter den op. Stejt i Nissan her. Sådan er det. Så er det folk, som bliver på ferie på vej ind på arbejde. Ja. Det har man jo ikke rigtig som landmand. Der har man aldrig fri. Men man har ikke. Så vi skal op her. Sådan der. Går godt nok op ad bakke her. Hold da op. Hold nu op, mand. Nå. Så er vi lige oppe på Sønsen. Jeg tror bare lige, at det er det her. Sådan der. Så slår vi den der. Og så hopper vi ud af den. Sådan der. Så. Ej, de har ikke noget halm. Nå. Og de har masser af møg. Det er ikke så godt. Men de har også foder. Hvad i alverden? Nå. Lukke den lort låge der. Jeg synes altså, det lyder som om, der er nogle kyllinger her. Jo, der. Det går der. Der er en lige der. Lige der, der er en lille kylling. Den ligger bare der og putter sig i græsset. Der var den. Ej, så løb den til mig. Nå, der er kyllinger. Jo. Det er værd, vi bedre kan se det udenfor. Og der er masser af æg. Ja, vi må hellere tage og pinde nogen med. Nu må vi have fat en palle. Vi kan lægge dem op på, for ellers så... Ja, så... Øj, ja. Sådan der. Så er der plads til lidt flere friske æg her. Jeg skal også have fundet et sted, hvor vi kan sælge vores... Se, de løber rundt i. Der. Ej, der er fart på de små kyllinger der. Hold da op, hvor de løber. Det er da helt. Hold op. Ja, de har fået kyllinger. Så jeg skal se, at jeg får fat i en vogn. Og så vi kan få flyttet et mor i en af de andre stalle herovre. De to stalle her.
stivtomme, den her. B og C, de er jo helt tomme. Så vi skulle til at få ringe til forhandleren og høre, om han ikke kan skaffe mig en ordentlig vogn. Jeg skal lige måde her en gang. Der er derfra. Og derop til, der er 3 meter. Her er 3 meter og jeg tror omkring 3 meter 78. Så det skal være under det. Det er det, der er problemet med den, jeg har derhjemme. Den kan jo ikke komme ind. Det har jeg jo fundet ud af. Så derfor måtte jeg jo selv min høns derhjemme fra. Så jeg kunne ikke rykke den lige op til. Men sådan er det. Og jeg fik aldrig rigtig gjort mere ved det. Så solgte jeg bare høns. Så det er jo det problem. Det må komme på et andet tidspunkt. Og det er jo så nu. Så hjem og få ringet til forhandleren. Og så høre, hvordan og hvorledes. Det går med det. Jeg kører hjem, og så ringer jeg til ham. For at høre, hvordan. Også hvordan det står til med mindtaskerne, vi har fået nu nogen, fordi det er ikke så godt med dem. Det er ikke så godt med dem. Nej, det er ikke. Men sådan er det. Nu er vi i hvert fald hjemme igen. Sådan der. Slukker den og ud af den. Så. Så nu vil jeg gå ind, og så vil jeg ringe til forhandleren. Og så siger vi simpelthen sige tak, fordi I så med på Det Stone Collector på Stenhøjgård. Håber vi ses igen i næste afsnit. Og indtil da, så må I have det rigtig, rigtig dejligt. Hej hej.